Dette er statuerne af de to mænd, der hedder Kleobis og Biton. Statuerne er det, man kalder for kurøg, som er et afbillede af nøgne mandsfigurer. Figuren forestiller Kleobis og Biton, som bliver erklæret som nogle af de lykkeligste mennesker på det pågældende tidspunkt. Statuerne er noget af det ældste, man har fundet inden for kunst, eller statuekunst. Den er fundet i 580 før vores tidsregning, og derfor befinder sig i den tid, man kalder for arkaisk tid. Figurerne står med frontal stilling, det vil sige, at det venstre ben står en lille smule længere fremme end det højre, som om man er ved at tage et lille skridt. Kroppen har meget små proportioner, da de er meget robuste, med store muskler og med stor hals og stort hoved. Overkroppen er alt for lille i forhold til med benene. Der er meget trekantede knæer på figurerne. Det ligner slet ikke naturskabte knæer. Det venstre ben tager som sagt et lille skridt fremad, men man kan slet ikke se det på figurens overkrop, som det burde at være. Ja, og de har ikke noget tøj på, og det vil sige, at der er ingen beklædning overhovedet ved dem. Figuren, vi ser til højre, ser både mere velbevaret og vellavet ud. Enten er der gået mere i detaljen med figuren til højre, eller er den bare mere velholdt, hvilket vi blandt andet kan se ved armene og detaljerne med figuren. Ansigtstrækkene er godt fremhævet. Man kan se, hvad der har været. Begge figurer har det typiske arkaiske smil. Ellers har de ikke meget udtryk i ansigtet. Deres øjne ser kolde ud, og de udtrykker heller ikke særlig meget menneskelig varme. Håret er også meget tidstypisk for figurerne. Det ligner lidt en paryk og har meget inspiration fra det gamle Egypten. Begge figurer har en højde på omkring 2 meter, hvilket er lidt for højt i den periode på det typiske menneske. Det kan betyde, at figurerne er lidt idealiserede. De er derfor blevet set som ideal blandt befolkningen. Ud fra ovenstående analysering kan man se, at figuren stammer fra en arkaisk tid. Det er nogle af de største figurer og første, der er lavet, hvilket man også kan se på den måde, de er udformet. Og figurerne de er lavet i marmor, men man kan bare ikke se det så tydeligt på figurerne, fordi de er forældet. Skulpturen skal forestille guden Apollon, og det er en kopi af den tabte græske original. Det er en af de mest kendte statuer fra den antikke kultur, og den er lavet af marmor. Der er en kontrapost, en vægtforskydning ved benene, men der er også noget frit over stillingen med den udstrakte arm. Skulpturen er ikke vildt muskuløs på overkroppen, men den er mere detaljeret sådan omkring benene og især knæene. Han har også et klæde viklet rundt om halsen og armen, og det giver noget bevægelse sådan i statuen. Det er, at klædet det har en masse folder, og man kan se, det sådan er krøllet lidt sammen. Han har også en støtte ved hans højre ben, en slags stolpe, hvor det ligner, der er en slange rundt om. Han har også en støtte under hans venstre fod, under hælen, som er løftet en smule fra jorden, som om han er ved at tage et skridt frem. Ansigtet er meget realistisk lavet, men det udtrykker ikke så mange følelser. På håret er der blevet gjort et forsøg på at lave krøller, der er mere liv i håret. Den er 2,24 meter høj. Den er idealiseret, da det er en gud og er noget, som folk ser op til. Skulpturen er fra den senklassiske tid, og det kan man se ved, at figurens holdning har udviklet sig videre fra den klassiske kontrapoststilling. Den har finere linjer og finere detaljer. Det er også typisk for den senklassiske tid, at den mandlige figur ikke er helt nøgen, ligesom Apollon her har et klæde over armen og halsen.